Min far, han er bager, og han bager kager og holder til byen. Og jeg er hans bud, når jeg bringer det ud, er jeg rask som et lyn. Jeg skal selv være bager, og det er nu trist, når jeg hellere vil være cirkusartist. Min far har et cirkus, et gammeldags cirkus, som ikke er stort. Det er derfor jeg træner, det er noget jeg skal. Jeg bliver slet ikke spurgt. Men hvad skal jeg med sovs, mul og telt og musik, når jeg hellere vil stå i en bagerbutik?